der skal jeg sige velkommen til Nakker Ed, som er et lille forløb i naturfag. Vi skal have fat i noget slåen, for vi skal lave slåenoliven. Vi skal have fat i noget blæretang, som vi skal lave tangte af. Og vi skal også bruge lidt tang til at lave tangboller med. Derudover så skal vi have fanget en ørred. Det satser vi rigtig meget på, at det bliver. Som vi skal have røget her i løbet af næste gang, vi har naturfag. Hvad kan man bruge den her til? Altså, det er jo et piletræ. Og det er godt at tygge på, hvis man har hovedpine. Hvis man f.eks. ikke sover om natten og lige er ved at opbygge en ordentlig hovedpine. Så kan man lige... Så frigør den nogle stoffer, som gør, at det forsvinder. Tandpine er den også god mod, hvis man kan tygge. Ja, det er en snipperbusk. Det skal man for alt i verden ikke spise. De er giftige, men de giver en meget sjov lyd. Her ligger der så lidt ageren. Ageren, det kommer fra egetræet. Og ageren, det kan man jo bruge blandt andet i dej til at bage brød. Man kan male det, men i begrænsede mængder, for der er en del blåsyre i, som ikke er sundt at få for meget af. Altså her har vi så et birketræ, der gemmer sig her. Og det var faktisk ikke særlig mange måneder, før man kan gøre noget rigtig godt med den her. Altså vi er i november, slutningen af november måned nu. Og så måske i slutningen af februar, så begynder den simpelthen med at suge saft op igennem sig og gøre klar til at skyde knopperne og bladene ud. Og så er det, at man lige kan skære et hul og sætte en spand eller en flaske ned. Og så drypper der simpelthen birkesaft ud, som man kan lave, som er sådan en slags et sødestof. Man kan koge det op, så det bliver til sådan noget sirup. Og så kan man putte det i is, det gør de på Skarø for eksempel. Nu går vi jo her igennem Hvidkilde Skov, og der går vi jo fra monokultur til monokultur. Først gik vi der forbi noget sitka, røde græns og bøg. Og monokultur er jo godt i forhold til det produktionsmæssige, men sådan i forhold til træer og natur, der er det ret sårbart, fordi at man ved, at have de her monokulturer kan have svært ved at have den vekselvirkning, som de forskellige træer og træsorter kan give hinanden. Men gør det noget, når de ligger så tæt op ad hinanden? Det hjælper selvfølgelig en del, at det er små monokulturer. Men der, hvor der er store monokulturer, der kæmper man jo specielt i sådan noget som juletræs bevoksninger og pyntegrønnes bevoksninger, hvor det er nobilis og nordmandsgræn. Der kæmper man jo rigtig meget med at holde sygdomme væk, svampe og alt muligt andet. Og der er man nødt til at bruge kemikalier. Det her, det er perikonbuskenblomsten. Som når den blomster, har sådan nogle fine gule blomsterstande, og så men man skal helst lige tage dem inden at de åbner sig, og så putte dem i snapsen. Så har de sådan en euforiserende antidepressiv virkning, hvis man lige tager sådan en snaps. Nu har vi været på gåtur i skoven, og det er jo ikke sikkert, at man altid finder det, som man forventede at finde. Slåen var der i hvert fald ikke noget af. Men nu må vi se, om vi på vores næste tur finder noget spiseligt. Til Turø, nærmere bestemt Smørmosen. Lige herude ser vi Turø Røv. Og det er et godt fiskested. Det, der bliver forholdsvis hurtigt dybt. Det kan man se, når der kommer sådan en klint her. Det betyder, at det går stærkt nedad, og fiskene vil rigtig gerne søge herind. Men hvis man kigger derud, så kan man se bølgerne.
Og det er derfor, og der er ikke bølger her, og det er helt stille. Der er ikke noget vind i hovedet. Det er faktisk helt perfekt lige her. Vi står her med noget blæretang. Yes. Det er jo en alge, og den kan man simpelthen bruge til at spise. Man kan blandt andet lave te med blæretang, og det får sådan en flot gylden farve, som man jo lige kan tage lidt af, inden man skal spise for eksempel, eller sådan noget. En god appetitvækker. Og så kan man også tage og hakke det meget, meget fint, og så kommer det i en bolledej. Det giver sådan en god smag, og så kan man, når man har lavet bollerne, så kan man lige lægge sådan en her ovenpå. Og så bliver det så fint. Det så har vi lidt muskler. Jeg har allerede fået fat i to, der sad fast. Det tyder på, at de er levende. Vi river lidt blære op på bunden her. Så bliver det jo mæk. Ja. Vandet, det er... hvad kan man sige? Det er afkølet. Vind. Blåmuslinger nede ved Turø, og de er spilfriske nu, så hvad skal vi gøre? Vi skal lave et måltid mad ud af dem, og så skal man rense dem rigtig grundigt udenpå, og så skal man lige banke dem sådan her for at se, om de er levende, og så når man koger dem, så hvis de ikke åbner sig, så er det fordi, at ja, så skal man ikke spise dem, og, men hvis de åbner sig, så er de bare perfekte. Så vi er lige i gang med at rense nogle muslinger. Vi er her til morgen, der skal vi ud på jagt. Og vi har Henning med, og hans hund Bellis. Og tømmeren og maleren. Og så skal vi se, om vi kan skyde en hare eller to. Nu er det jo sådan, at vi går på jagt, så er sikkerheden i højsædet. En lille bånd her, så man kan sætte på jeres arm. Så man kan se hinanden. Og det er en af dem, man slår om. Dagens jagt, det er primært trampejagt efter hare. Vi starter med en lille sort her i haven, så vi laver en fasan. Og når vi slutter, kan vi ved at tage den igen, så vi kommer ind igen, hvis den skal være her. Ellers så går vi rundt på de marker, der er her. Vi skal starte på en hvedemark herovre, og så er det ellers fin pløjejord. Dejlig våd og tung at gå i. Så I får helt sikkert brugt vindmusklerne og bliver lidt mudret op af benene også. På jagt, der er sikkerhed jo i højsædet, så hvis man skyder til hare, der løber bagud, så skulder man først geværet, efter man har passeret den retning, skyttekæden går i, så man ikke svinger igennem sådan hen igennem skyttekæden. Der må skydes alt, hvad jagtloven tillader, det vil sige råvildt, det vil sige hare, fasan. Ærehøns er blevet fredet nu, så det er primært hare og fasan, vi går efter, og skulle der komme råvildt for. Inden for tilladt afstand, så er I velkommen til at forsøge at nedlægge det også. Både buk og rå og lam. Skulle der være ender i et lille vandhul, så er de jo også jagtbare stadigvæk. Så vi får se, hvordan det går. Det er jo også sådan med jagt, at man skal være lovlig på jagt. Så jeg vil gerne bede jer at fremdrage jeres jagttegn og et foto af jer selv. Vi gør det sådan, at jeg sætter af. Vi starter med at gå hen over hvedemarken der. Og da vi nu kun er fire ildsbrugende herrer, så går vi ned. Kom så. Så, jamen, da vi kun er fire skytter, må vi hellere lige gå lidt længere hen. Vi sætter den første her. Nu er vi blevet placeret rundt om gården her. Og så vil Henning og hans hund Bellis, de vil gå ind i det her areal, der er herinde, hvor vi alle sammen står og kigger ind mod. Vi er blevet placeret med et godt mellemrum hver, og så
når nu går de ind med hunden, så kan der komme fasaner ud som myggeskud. Nå, og i dag var der ikke nogen, kan I se. Ikke nu i hvert fald, vi kan se, når vi kommer tilbage igen. En jagtfiskal. Det er en, der giver bøder til dem, der dummer sig. Så hvis du for eksempel røg, så... Ja, så vi er. Hvad kunne det være for en bøde, det kunne? Jamen, det bestemmer jagtfiskalen. Okay. Og hvis du protesterer, ja, så dobler den. Så okay. du løfter pænt på hatten og siger tak. Ja. Okay. Jeg kan godt sige, at det er et grimt, du kan ikke med på jagt i sådan et grimt halsdok. Nej, okay. Så kan du få en bøde på det. Jeg rensede et sted her for at se, om der var en fasan. Nu stiller vi op på linje, og så går vi i den her vej i lige linje for at trampe en hare op. Vi holder den lige linje for at sikre os, at der er en sikkerhedsvinkel i forhold til haren, og at den ikke kan ligge mellem. Kanten af skoven, og så også de to op til kanten af skoven, og følger nok op til de to store egetræer, der står der. Til de to første store egetræer, og står mellem dem. Så går Henning og jeg rundt, og Hans, du må også gerne blive her, Hans. Ja. Så går Henning og jeg rundt, så står Henning på hjørnet heroppe, og så går jeg lige op på det fjerneste hjørne, så hun lige igennem. Jamen, nu er vi rundt om sådan et lille vandhul hernede, og det Henning gør, det er, at han sender Bellis ind for at se, om det kan jage, hvad der skulle være af fugle eller vildt ud fra det lille vandhul her. Så har kæresten og Henning opstillet sig i positioner, så de er klar til at skyde, når vildt kommer ud. Og det er nok det er primært fasan og hare, jeg er gået og kigget efter. Hvis det er, at vi nu ikke fanger noget vildt, eller noget hare, eller nogen fasan, eller nogen rev, eller nogen mår, så har vi heldigvis nogle blåbuslinger, som vi var ude at fange ved ture og rev, som vi vil tilberede i en lækker, lækker ret af. Vi er færdige med en lang pløjemark af haretræm, hvor vi har simpelthen fået store, kæmpe klumper af god fynsk muld op på fødderne. Og ender vi her ved vejen og tænker, nu skal vi tilbage igen. Men så er det, at Henning Madsen og en fri lærerskole, han trækker til siden herover og ud af busken fremdriver en pose fyldt med rene godter. Rene godter. Og her er hvad vi har. Ja. Skål, Hans. God julejagt. Ja. Tak for det. Ja, det er meget dejligt, at der er den mulighed. Men traditionen tro med nakke og æde, så har vi jo været ude og sørge for, at der er et alternativ. Så har I været på slagteren eller sådan noget? Nej. Nej, der er nedlagt den jo. Smørmosen og hente blåmuslinger. Okay. Så ellers tak. Okay. Jamen, så, og vi tager den ikke med på baren. Det ser man også. Vi ved ikke, hvor vi skal placere den. Trods den spændende tur igennem pløjemarken, var der ingen hare eller fasan, og vi måtte gå slukøret hjem. I
dag der skal vi lave mulles marinadas. Og vi har jo fanget de her blåmuslinger nede ved Ture og Rev, eller plukket dem. Og så skal vi lave en lækker lille sådan suppe, man enten kan spise spaghetti til, eller man kan spise pomfritter til, eller man kan bare spise noget brød til. Og der starter vi simpelthen med at lige at hakke noget løg og noget hvidløg og noget porre. Og så synes jeg jo, der skal lidt chili i, og så synes det er godt. Og så kommer det bare op i gryden. Vi kan bare lægge hele stuben på. Jamen i dag til muslingeretten, der har vi har søgt lidt rundt i Svendborg, men endte faktisk op i en regulær vinforretning for at finde den her meget specielle Frascati. Det er en italiensk hvidvin. Løgene og porren skal bare lige op og blive sådan lakseres. Rundt, og så skal de ligge der og dampe. Det er også frosne. Wow! Den er rigtig, rigtig fin. Sådan. Den tilberedte muslingen, den har det. Altså, suppen er jo helt fantastisk. Den er god nu. Ja, og det er kødet også. Og det er også varmt. Og det er varmt, og det er godt. Det er sundt. Jeg græder, fordi det er sådan en lykkelig dag. Vi får mulles. Og det var min yndlingsret. Så sidder vi her. Efter et veloverstået måltid. Med muslinger. Ja, det er dejligt. Det var helt dejligt. Det smager sindssygt godt. Det smager mig rigtig godt. Måske har de ikke kunne tilberede det på den måde i stenalderen, men... Det var det.